dag starter en spændende rejse for jer som kursister. Angreb! Frem! Man kan indtil den sidste dag blive sparket direkte ud på røv og albuer. Jeg ser dig ikke som jægersoldat. Enten så finder man ud af, hvem der er nu, eller så ender I alle sammen ned i jorden. Står der kun én, når vi er færdige, der er egnet, så vil vi hellere kun have én, end vi får 7-8 stykker ind, som er mindre egnet. Fordi i sidste ende, så kan man dø af at være i den branche her. Vi leder efter dygtige soldater, der kan sin grundlæggende métier. Fart, gå! En person, som er i stand til at tilsidesætte sit eget ego. Jeg er dybt skuffet. En person, som er til at stole på. Med disse korte ord, så vil jeg blot endnu en gang byde jer velkommen. Optagelsesprøven til Jægerkorpset har været omgivet af stor respekt og mystik siden korpsets oprettelse i 1961. Igennem tiderne har mere end 4.000 håbefulde aspiranter været til optagelsesprøven i forsøget på at blive en del af forsvarets eliteenge. Men færre end 420 er blevet optaget. DR har fået en unik adgang til det, der bliver betragtet som en af verdens hårdeste militæruddannelser. En uddannelse, der vil afsløre, hvem der har de helt særlige fysiske og mentale evner til at klare sig gennem nåleøjet og blive sendt ud for at kæmpe for frihed, tryghed og demokrati. Mere end 1000 har ansøgt om at blive optaget i Jægerkorpset, men kun 50 håbefulde kursister er blevet udvalgt til at starte op på den første del af optagelsesprøven. I de næste 15 uger skal de testes i alle aspekter af en jægersoldats arbejde. Alle kursisterne har inden start fået tildelt et nummer og et fiktivt navn på 4 bogstaver, som de næste mange uger skal udgøre deres nye identitet. Det lyder som en chokoladebar, der ligner Maxi. Det er ikke noget, vi selv har valgt. Det er bare altid været en drøm for at komme ind og blive en del af eliten. Så. Men det handler også bare om at lære at kende sig selv at kende. Så. Jeg er en konstabel fra Bornholm, og en lidt senere alder kom over i forsvaret. Og det er jo et enormt privilegie at kunne få lov til at deltage i sådan et kursus. Altså også det er en drengedrøm at få lov til at være med til lige at presse citronen og se, om det kunne være noget. Så har du lige fået navnet Skak. Det er simpelthen Det er jo for den ældre vise mand. Så længe det ikke er Skak mand, så er jeg ligeglad. Jeg hedder Mads. Jeg vil jo gerne være jægersoldat. Det er jo en drøm. Jeg tror, det er alle soldaters drøm på et eller andet punkt. Og gå hele vejen. Så det satser jeg på. Hvor meget skal vi pakke ud nu? Altså, vi har jo hele aften. Det kommer an på, hvor lang tid man regner med at blive her. Og vi to, vi bliver her jo længe, så vi kan jo lige så godt bare Skal det stå til højre ret, det hele, og så... Altså, der skal være pænt herinde. Der kommer til at komme nogle stueeftersyn. Ja. Uanmeldt. Ja. Og hvis det sejler, så skal man nok regne med lige at få styr på det. Ja. For overhovedet at kunne komme i betragtning til at deltage på selve kurset, skal alle kursisterne gennem flere forskellige fysiske tests. Det er en fantastisk vand i morgen. Solen på vej op. Flot vejr. Mine damer og herrer, løbetest. Det er en 12 minutters test. Det er en max-test. Og kravet er 2900 meter. På jeres pladser. Færdige. Løb! Det er jo super spændende at arbejde med folk, der er så motiverede og så engageret i at gerne ville det her. Men jeg har da en helt klar forventning om, at dem, jeg skal bruge, de har sat sig ind i, hvad er det for noget krav, der er. Og den her er ret simpel. Der er opgivet, hvad de skal kunne, inden de kommer. Så på en eller anden måde, så er det jo holdninger, vi taler om her.
altid været sådan lidt en barndrøm. Og så det, at det blev tilgængeligt for civile, så manifesterede den sig væsentligt mere. Og så til sidst, så kunne jeg ikke lade være. Hvis det skulle gå galt, så er det ikke på grund af, at jeg selv siger fra, men fordi jeg blev pillet fra. Første test er vel gennemført, og alle de håbefulde aspiranter er videre til anden del af de fysiske test. Den næste test, muskeltesten, består af 4 styrkeøvelser, der skarpt overvåget af Jægerkorpsets instruktører skal bestås for at kunne fortsætte. Instruktørerne på kurset, det er verdens bedste. De har været udsendt i mange missioner, og derfor er det jo en kæmpe erfaring. Det er for, at vi netop får udvalgt de rigtige jægersoldater. Vi skal jo have nogle kursister, vi skal have nogle nye jægersoldater, som har fysikken til at kan stå imod, når de bliver udsat for pres af den ene eller anden. Og det sker jo, når vi er ude i missionerne, hvor man slæber 60 kilos rygsække op af bjerget og kommer ganske få 100 meter på et døgn. Det kræver stor fysik. Så vi vil gerne have så mange ind af de rigtige jægersoldater. 4, 5. Godkendt. Det er valgfrit, at man rører loftet. En. 2. Tæller over. 3. Tæller ikke. Tæller ikke. 3. Du må godt kravle ned. Du går ned til majoren dernede. Det gik ikke helt, som du var planlagt på. Nej, det... Nej. Muskeltesten viser sig at være en udfordring for flere af aspiranterne. Dumpet. Over tiden. Så 7 må sige farvel til Jægerkorpset allerede inden det rigtige forløb bliver sat i gang. Vi kigger ikke efter supermænd. Vi kigger efter folk, der er i en god fysisk form. Der er store og der er små. Der er nogen, der kan løbe hurtigt, og nogen, der kan løbe knap så hurtigt. Så vi kan ikke sige, at det er en helt klar skabelon på, hvordan de skal se ud. Men de har nogle fælles ting. Den vigtigste ting, det er faktisk det, der er mellem ørerne. Og så er det viljen til at ville det her. Og det er også, når det gør ondt. For det første så er der jo nogen, der måske har trænet det. Det kan være en drengedrøm. Man har trænet lang tid, og man vil gerne det her. Og så kikser det. Du har 2. Der kan også være nogen, hvor de har det rigtig træls ved det. De skal til hjem nu og forklare, det her kunne jeg ikke. Så der ligger mange følelser, der kommer i det her. Men hvis man vil det her, så har man også kunnet teste, når man kom. Instruktørerne gennemgår løbende hver enkelt kursists præstationer og personlighed, og vurderer, hvem der er bedst egnet til at jagte drømmen om at blive jægersoldat. Jeg kunne godt tænke mig, at alle har lige gjort sig nogle tanker om, hvem er det egentlig, der er de dygtige på det her hold? Hvem er det, der kan trække dem her op? Nu har vi nogle genganger og noget andet, som er fokuseret. Og så har vi jo også nogen, som vi måske ikke skal bruge så meget tid på. Det erkender I i løbet af den her næste uge. Og hvem er det vi sådan tror, der måske ikke er med igennem det her? Du adresserer over for dem, at der er kvalitet i det, vi laver. Og det er alt fra at sætte en bivak op, til at gennemføre en loopbefaling, til at gå en formation. Der er kvalitet i det hele tiden, og man ikke stiller sig tilfreds med, at nu går jeg bare her, og det er næsten rigtigt. Altså enten er det rigtigt, eller også er det ikke rigtigt. Det er de 2 muligheder, der er. Så jeg kunne godt tænke mig, at du i tale sætter. Altså kvaliteten af det, vi laver, det skal være i orden. Det eneste er at være opmærksom på, at der er altid en, der er den bedste, og en, der er den dårligste. Så hvem er det, man bliver sat sammen med? Man kan hurtigt komme til at være dårlig, hvis man er sammen med den bedste. Men det er jeg helt sikker på, at det har I fokus på. Jægerkorpset blev dannet for 60 år siden, mens det meste af verden stod og kiggede ind i skrækscenariet af den kolde krig. Et par år tidligere havde Danmark oprettet Frømandskorpset, men Jægerkorpset skulle være hærens nye specialenhed.
Den skulle kunne indhente informationer og sættes ind langt bag fjendens linjer for at udføre for eksempel sabotage og lokalisere atomvåben hos Warszawapagten. Gennem årene er Jægerkorpset blevet indsat mange steder i verden, både i offentlige kendte og yderst hemmelige missioner. Velkommen til pressemødet. Det samlede trusselsbillede er mere alvorligt end i nogen anden periode efter murens fald. Vi kan ikke længere bare tage vores sikkerhed for givet. I 2018 blev det som en del af forsvarsforliget besluttet, at Danmark skal øge antallet af specialstyrker herunder jægersoldater. Evnen til at forsvare Danmark er derfor helt fundamental. Vi må og skal værne om danskernes frihed og danskernes tryghed. Aspiranterne har gennemført muskeltesten, der sorterede 7 kursister fra. Nu er det tid til den sidste test. Svømmetesten, der skal gennemføres for at få adgang til den eftertragtede uddannelse til jægersoldat. Jamen altså, grunden til, at det er så vigtigt for en patruljesoldat og senere også en jægersoldat med svømning, det er jo dels at kunne operere på og i og omkring vand. Man skal vide, hvad man kan med sig selv, når man falder i vandet eller ligger i vandet og skal løse en opgave. Og så skal vi da ikke afvise andet, at det er jo også en eminent miljø at teste folks psyke af, så vi ser, hvad de indeholder. Med hensyn til svømningen, så er vi egentlig positivt overrasket over de resultater, de kommer med. Altså, de er faktisk svømmet hurtigt, set i forhold til, at de ikke har haft mulighed for at svømmetræne i nærmest 3 måneder, kan man sige. Og der er faktisk kun en 2-3 mand, der falder igennem. Til gengæld er 2 af dem nogen, der falder meget igennem. Aku, han er jo en fast tracker og en rigtig stærk fyr, men han har en svømmeteknisk udfordring. Hans tekniske færdigheder, de er rigtig skidt. Og så må vi se, om han når at indhente noget her på de første 3 uger, hvor vi hjælper dem lidt til at nå niveau. Og kan han ikke det, så er det ikke sikkert, at det skal være i år. De 3 fysiske test er nu gennemført. Tilbage står de håbefulde kursister, der har de grundlæggende egenskaber, der skal til, for at kunne tillade dem at deltage i den hårde uddannelse til jægersoldat. Det er første gang, at vi tager folk med civil baggrund ind i jægerkorpset. Og det er faktisk først nu, kurset starter. Det andet, det har egentlig bare været indgangsbilletten til at få lov at starte op her. Så uanset hvordan I ser ud og hvem I er, så er det ikke det, der er afgørende. Det er, hvordan løser vi opgaven, og hvordan fungerer det herinde. Og det er det, I kommer til at arbejde med et godt stykke tid. Uddannelsen som jægersoldat er delt i 2 forskellige faser. I de første 9 uger skal kursisterne gennem et patruljekursus, hvor fokus vil være på uddannelse. Nu kommer vi kraftedeme med gear. Denne del afsluttes med en lang og krævende 10-døgns eksamen, hvor kun de allerbedste kursister får lov til at fortsætte på den sidste og mest krævende del af uddannelsen, aspiranten. På aspiranten bliver det til 6 ugers benhård selektion. Det bliver afgang for kursus i dag. Hvor instruktørerne skruer bisen på. Jeg gider slet ikke at høre på rygsvømning og forklare mig røv. Og hvor kun de allerbedste står tilbage, når de nye jægersoldater skal udnævnes. De 42 tilbageværende kursister skal nu ud på deres første orienteringsmarch. En tilbagevendende øvelse, der minder om et klassisk orienteringsløb, hvor der skal findes poster i et fremmed og udfordrende terræn. Klokken er nu 18.29. 18.50, der går første start. Mål, det er ukendt. Længde, det er ukendt. Antal poster, det er ukendt. Tid til rådighed, det er hurtigst muligt. Vægt, 20 kilo, plus vand og personlig våben. Nogle spørgsmål? Perfekt, vi må rykke ud. Kursisterne skal nu de næste mange timer vise, at de evner at finde rundt kun ved hjælp af kort og kompas.
Den er heller ikke god, den der. 700 gram. 700 gram. Jeg skal have fundet et eller andet sted. Nogle sten eller et eller andet her. Det er ordentligt, du må tage den ned og pakke hjernested hurtigt sammen. Ja tak, her Aarhusen. Det var så let. Din tid er allerede gået i gang, så... Javel. Oprindeligt så har U-marchen jo været for, at folk de kan finde rundt. Altså det er jo en jægersoldats lod, det er at arbejde om natten og kan finde fra et punkt til et andet. Vi har masser af teknologiske hjælpemidler, men vi skal også øve, at de ikke virker. Og det har vi jo været udsat for før, at teknologi bryder ned, når vi er i ekstreme miljøer. Det er den tekniske del i det. Det andet, der ligger i det, det er, når du nu går derude på 10. eller 12. time med tung oppakning og alene, der arbejder du meget med dig selv. Så på den måde har den flere formål. Vi bringer vores kursister ud i nogle miljøer, hvor det bliver svært at være. Og det sker også i virkeligheden, når vi er i missionerne. Der bliver vi også udsat for noget, hvor vi bliver nødt til at håndtere det. God aften. Hvem har vi der? Fast, nummer 14. Og så fast. Er det første gang, du er på kursus her? Nej, det er tredje gang. Ja, tredje gang. Men motivationen er i top? Javel. Godt. Det er også vigtigt, ikke også? Så skynd dig at få fart under futteren og ud over stepperne. God tur. Tak. Selvom kursisterne skal hurtigst muligt gennem orienteringsmarchen, er det dog ikke tilladt at benytte de røde veje på kortet. Det vil sige asfalteret og befærdede veje. Og Søren, endnu en kending. God aften, Aarhusen. God aften, god aften. Jeg har aldrig haft det så sjovt. Nej vel? Nej. Hvad gik galt sidste gang? Der var jeg ikke god nok. Nej vel? Så må man jo prøve igen, ellers så vil man det jo ikke nok. Nej, fuldstændig enig. Og nu skal du høre godt efter, hvad jeg siger til dig. Når du kommer frem næste gang, så skal du slet 64 og 8. Kan du huske det? Ja, ja. Og kan du ikke huske det, så kommer du tilbage hertil. Ja, og så får du lov at gå hele natten. Jeg vil lade Aarhusen. Okay. Skynd dig videre, Guld, og husk min besked. God tur. Ja, tak. Jamen. Foruden de tidsmæssige og soldatermæssige krav, der skal løses for at bestå, er der én ting, der kan koste kursisterne drøm. Skader. En alvorlig skade betyder farvel til uddannelsen. Nu har vi her. Nummer 8, Femo. Så får du lige stoppe lidt over gang af, så lige rejse op. Hvad siger du? Jeg har været rundt på mit venstre knæ 2 gange. Ja. Og jeg er bange for at fortsætte på det. Ja. Hvis du tager at pakke dine ting sammen, du er ikke travlt. Bare sæt dig roligt, og så hopper ind bag bilen. Yep. Så rører det 10 måneder, og så er jeg trænet der. Sammen med den første halvdel af kursisterne er nummer 54 Guld kommet i mål. Og kan dermed se frem til lidt flere timer søvn, end dem, der stadigvæk er ude på ruten. Så der ved den lille spang der, så kan jeg godt se, at der er lidt lys, så tænker jeg lunder lige skråt over spangen der, ikke? Så den siger, hvem er det, vi har her? Peg på, der er på kortet, så peger jeg. Så er du på rød vej. Du går lige ned i åen her. Så hvor dyb er den? Det finder du ud af. Så bliver jeg sgu lige tvunget ned i åen der. Var det... Satan. Nej, det var jeg ikke. Jeg kan ikke grave det her. I mine yngre år, der har jeg haft et sådan ret iltret temperament. Altså ikke sådan, at jeg ikke har kunne kontrollere mig selv, men jeg er sådan meget... Altså når jeg laver noget, så vil jeg gerne gøre det 100%, så har jeg spillet en fodboldkamp, og har følelserne med, ikke? Og, ja. Men altså nu er jeg blevet ældre, og har fået lidt mere ro på, men ja, altså det er udmærket. Ja. Jeg har ikke nogen udfordringer med at holde hovedet koldt. Føler jeg selv, skal der handles eller råbes, så har jeg intet problem med det. Og så har jeg haft et år, hvor jeg sådan har været lidt i værkstedet og fundet ud af, hvad fanden jeg ville. Ja. Og så besluttede jeg mig for, nu gør jeg det. Altså det vil jeg fandme gerne. Og så har den bare heddet ingen kæreste, ingen familie, ingen ting, og virkelig bare fokuseret og trænet de rigtige ting på den rigtige måde. Jeg kommer aldrig til at melde fra. Det gør jeg ikke. Det gjorde jeg heller ikke sidst, selvom jeg var dygtig presset der. Ja. Men jeg noterer her, du melder aldrig fra. Det er noteret. Det er godt.
Er det en 6. sans, du har for, at det var nu, I skulle så op, eller hvad? Du får lige ansvaret for at vække alle folk. Og så forventer jeg, at 06.45, så står alle folk klar. Perfekt. 06.45. Vi er nu færdige med Omars nummer 1. Der er nogen, der har gjort det godt, der er nogen, der har gjort det mindre godt. Men vi skal se positivt på det, som vi aftalte, vi altid skal. Så har alle lært noget af det. Det er det, vi skal tage med herfra. Jeg minder jer om, at vi skal reflektere over det her, så vi ikke laver de samme fejl. Det er okay at lave fejl. Det er derfor, vi er her. Det er for at lære noget. Men jeg vil have, I skriver det ned. Jeg vil have noget konkret, som I forbedrer til næste gang. Vi skal reflektere over det, så vi vinder noget på det her. Og det er jo perfekt natur at stå her og nyde, og jeg sovet nede ved vandet. Det er lige før, at folk de betaler penge for det på sheltertur. Jamen ud fra nattens Omars, der havde vi jo 3, der var til læge. Og skaden hos Val, den var åbenbart så græld, at vi måtte stoppe. Det samme galt for Diva. Ham måtte vi også sige nej til. Og så Demo har vi videre. Han er sammen med de andre og kører videre med undervisning. Kursisterne vil i løbet af de næste mange uger blive udsat for selvtillidsprøver af forskellige karakterer. Dog med det fælles formål, at de hver gang skal teste deltagernes evner til at flytte egne grænser. Jeg har set assistent nummer 12, Dux, melder klar til selvtillidsprøve nummer 1. Go! Jeg har et enkelt spørgsmål. Det er sådan en til alle. Hvad er vurderingen på det generelle niveau? De der soldatermæssige færdigheder. Fysisk skulle vi se på løbetesten, der var de gode, men inde i gymnastiksalen var de dårlige, og mentalt så var der altså nogen, der heller ikke var så gode. Så hvor er vi? Hvad er holdet nu? Her, sikkerhedsassistent, 49, Raku, melder sig klar til selvtillidsprøve nummer 1. Go! Raku. Han er meget usikker. Han virker ikke moden nok, som han er lige pt. Så jeg tænker, at Raku han er godt at komme op og snuse til det, og så tror jeg, han skal prøve igen senere. Altså, jeg vil rigtig gerne være jægersoldat og være en del af eliten. Det står som noget af det øverste, man sådan kan opnå. Det er meget kæphøjt at sige, men jeg synes selv, jeg er en del af eliten. Skal de være lige lange? Hvad siger du? Skal de være lige lange? Fuck, er der fejl på dem? Jeg håber, det har du. Ja, det må vi. Mono er meget overskudsagtig, meget fattet og har en god personlighed og ro i hans måde at være på. Det jeg tænker omkring ham her, det er også bare, at han har jo viljen til at gennemføre det, men han har slet ikke færdighederne. Han har en stejl indlæringskurve. Her er seniorassistent nummer 36, Mono, melder klar til tillidsprøve nummer 1. Den tror jeg lige, vi skal have igen, Mono. Selvtillidsprøve. Selvtillidsprøve nummer 1. Og så tager vi den lige igen. Her er seniorassistent nummer 36, Mono, melder klar til selvtillidsprøve nummer 1. Go! Og guld. Han er fremme i skoen. Han skal holde sit nede. Han vil gerne vise rigtig mange ting, men jeg tror ikke selv, han kan håndtere det, han gerne vil vise altid. Så vi skal holde lidt øje med ham. Her er seniorassistent 54 guld, melder sig klar til selvtillidsprøve nummer 1. Go! Jægerkorpset er ikke for alle. De mennesker, som er heroppe, det er mennesker, som har en trang til at være den bedste. Vi ser hinanden fra nogle sider og i nogle tilspidsede situationer, som personer i vores egen familie ikke engang har set os selv. Men jeg har den drøm, jeg har, og jeg brænder for det, jeg gør. Så derfor har jeg valgt at gøre alt, hvad der står i min magt, for at nå det mål om at blive jægersoldat. Jeg tænker sådan, 54 guld, melder tilbage fra tillidsprøve nummer 1. Jamen, guld, det var jo super, det der. Og nu når jeg ikke kan ellers finde en fejl på dig, så bare for at vise, at guld, det er guld.
Så kan du lige tage et sæt for at holde varmen. Javel. Værsgo. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10. Hvad siger vi så? Guld. Gang af senior selv! Velkommen. Super. Har vi andre ting? Jeg tog 6 mand i at snyde ude på Omarsen, altså benytte rød vej, skråstreg bro. Det er mere, end jeg er vant til at se. Jeg tænker også, at der skal statueres et eksempel, så her fra starten af, så finder man ud af, at de røde veje, de er ikke til dem. For ligesom at fortælle, at vi mener det, vi siger, så lader vi dem lige få en erkendelighed. Når vi siger, at vi ikke skal gå på rød vej, så går vi ikke på rød vej. Værsgo at sidde ned. Det var den første uge. Og der er nogen, som har skuffet lidt. Drøn, Fix, Guld, Koma og Mono. Så hvis I 5 lige vil rejse jer op og tage jakken på, og så render jeg over og tjekker, om der er vand nok i branddammen, og så kommer jeg tilbage hertil. Afgang. Hvis man går på røde veje for at sikre, at man ikke får våde tæer, så har man gjort noget, man ikke må. Jeg vil bare gerne sige tak for den ekstra læring. Velbekomme. Hvad prøvede vi på at fortælle den her gang? At alting har en konsekvens. Og hvad var det, I havde begået af fejl? Jeg havde valgt et lille spang, som krydsede en rød vej. Det skal man undgå. Men røde veje, de er ikke okay. For hvad er en rød vej? Det er en trafikeret vej. Og på trafikerede veje, der søger der mange biler og mennesker hen. Så lad nu være med at følge de røde veje, fordi så er der større mulig chance for, at I bliver erkendt. Det er fint. Ikke piller med. Ikke piller med. Kom nu bare ned i rygsækken med den stedet for det der. Lad med at gå på bunden. Det kan du gøre i feriecenter, ikke heroppe. Er der nogen, som ønsker at melde fra? Nej. Skal vi prøve det igen? Go!